Okay, hvad så velkommen til den her video. I dag skal vi spille med ham der. Jeg er meget specifik. Ja. Han er noget dårligt. Jeg er sådan jeg er et hus væk fra dig. I know. Jeg er det der røde hus. Jeg starter ud med en grøn tag. Let's go, en sniper. Jeg starter ud med en grøn tag. Fuck noget lort, jeg har en grøn tag. Det er lige meget. Det er en shotgun. Den... Det er en shotgun, altså, men den stinker. Ja, det er en lorte shotgun, ikke? Jeg er ligeglad med, om det er en shotgun, den stinker. Man kunne lige så godt med en AR. Altså en AR er bedre, den skader 31. Lige meget bedre. Ej, okay, det kommer an på, hvor langt væk den er, men... Altså, hvis man er mega langt væk, så skader den kun 27. Nå, ja, okay. Så skader den kun 27 eller sådan noget. Altså, og charge, den er bare vold-OP. Klar, sniper, der står på big. Ja, død når. Jeg smitter. Her kommer. Det var ikke meningen. Ja. 44 headshot, nice. Flag ud på. Nice. Jeg døbte også den charge. I love det gør du i hvert fald ikke. Der var heller ikke engang nogen. Der er et big til. Thanks. Han står bare helt stille og popper big. Der står der en kist. Nej, det er de der pengeskab. Nå. Nå, jeg er der også nogen. Hvorfor kan de så ikke vise billeder af pengeskab i stedet for? Fordi det er fucked up, det også. Det er bare den der pengekasse, der står derinde. Den der kasse. Har du match? Apparat. Nej. Ikke rigtigt. Jeg har 50, 50, 30. Ja. Det er derfor, jeg spurgte, fordi hvis vi skulle over i fight, så skulle du have en flere match. Jeg havde sådan sygt mange. Jeg tager lige den her sniper. Har du også nogle sniperskud? Jeg har 0. Aha. Du kan lige få 5. Nej, 4. Tak. Tak. Der er et hold derovre. Ja. Du skal bare lige skynde over for det her match. Jeg ser. De er bange. Ja, jeg ved det. Misser alle mine skud som... Der er også en derinde. Ja, men det er ham. Nå. Ja, han... De er oppe på high. Ja, jeg ved det, han kommer op på taget. Jeg har high nu. Han sidder bare oppe på taget og ranker. Gør han ikke ringere? Hvad var det, han lige sat? Han tager en bouncer ind i huset. Ja, han... Altså hold den her. Hold den her. Nej, han er hernede. Nej, han er nedenunder. Jeg ved det. Hvad? Hvor er han henne? Han er inde i et andet hus. Ja. Han er flygtet. Lige på mig. Nej. Vokset. Han er oppe på taget nu. Ja, jeg er på vej. Nice. Nu slår jeg over i rebooten. Ja, lad os nu på. Snipet! Nice! First. Eller bare spray på. Nice. Har du flere sniperskud nu? Jeg har kun... kan få... Jeg har 2. Jeg har på at reboot igen. Det har han ikke lov til. Vi har ekstra tid endda. Ja, han er gået ned i tunnelen dernede. Ja. Han hakker så op. Ja, jeg ved det. Ja, han er derovre. Nej, derovre. Sorry. Nej, hvad? Jeg prøver at ramme træet derovre. Han tager en bil. Ja, han har taget en bil. Så prøver at komme et andet sted hen og reboot. Jeg ved det. Jeg havde også bare tænkt mig at vente på det, fordi jeg vidste godt, den gav shield. Han er nok gået derover eller sådan noget. Undrer mig, at han ikke har poppet de her trucks. Det... Han er der. Hvor? Okay, ja, så.
Ja, han prøver at reboot. Jeg tager sådan en her. Jeg skyder på ham. Skynd dig over. Han begynder at reboot. Han er begyndt. Skynd dig. Han er begyndt. Han stoppede igen. Pas på, der kommer en bil bag os. Der er et hold mere. Han er alene. Ja, der er en bag os, sagde jeg. Nej, Jeg sagde, der var nogen bag mig. Jamen, der er en på mig også. Jeg prøver at komme væk. I'm sorry, men... Jamen, jeg prøvede at komme væk. Men ham er der er på mig. Han har en charge. Kom, flagget. Ham her. Knockede en. Ja, jeg sagde, der var på mig også. Ja, jeg er død. Jeg prøvede at komme væk, men det kunne jeg ikke. Han shakedowner. Fuck. Kom nu, skynd dig. Så du kom med en shockwave. Nå, det gjorde du ikke. Jamen, jeg skulle bare lige have et ekstra kill. Fordi jeg vidste... der var 2. Bare skyd en af de der... Ja, jeg sagde, der kom et hold mere på mig. Ja, det blev så ikke i dag, jeg blev rebootet. Bare rolig, jeg kommer tilbage efter det kort, hvis jeg kan. Ja, jeg sagde også bare, det blev så ikke lige nu. Altså, jeg mente, det blev ikke lige nu. Okay. Det var en fejl, jeg kom til at sige, det blev ikke i dag. Han går bare looter. Han går bare looter, ham jeg lige har dræbt, altså. Det skal han få betalt. Men de skal bare få betalt for det hele, altså. Først skal de få betalt for, at de har dræbt mig, og så skal de få betalt for, at den bare går looter. Ja, han skal i hvert fald dø. Ham har jeg dræbt, du. Det er mit kill. Eller mit loot. Nice, skynd dig først. Han er dør nu. Han kan ikke nå at blive liv, det er en dør automatisk. Dø nu. Han racer hans mate, altså. Fuck, hvad laver han? Skynd dig at få mit kort. Jeg kommer. Jeg skynder mig. En storm kommer. Jeg når det ikke. Jo, du kan reboot. Jo, du kan godt. Jo, du kan reboot den i Hondas. Jamen, jeg kan ikke nå dit kort. Nej. Nå, jeg vidste ikke, det var så low. I'm sorry. Det det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget. For satan. Han skulle lige holde mig det ekstra tid der. Så bare lige have 3 sekunder ekstra. Det gør ikke noget. Et baby kill. Altså, jeg slår dig ihjel, hvis du ikke vil være med til at spille partners i dag. Okay, det kan vi godt. Måske. Hvis de andre gider. Ja, jeg nåede ikke at få deres match, fordi jeg skulle prøve at gå efter i kort. Ja, gør det meget. Hvis du ikke vidste. Ja, det er fint. Nej, det må de skal bare komme her. Kommer her. Hvornår går den der ud, hva'? Kan du ikke tænke mig? Hvad? Ja, det er for godt til at være sådan. Men bare til at vente i dag, det var lantern. It's raining rainbows. Altså, prøv lige at se min net. Min net, det er vildt godt. Det er da fuldt færdigt. Nå, ja okay.